Hun kæmper som en sindssyg, men også en god acceleration fra italieneren over på bane 7. De to er så langt fra hinanden, de ikke kan se hinanden, og Lotte Friis bliver ved med at kæmpe opportunistisk for at blive verdensmester. Det er umuligt at sige herinde på de sidste 12,5 meter, hvem der bliver verdensmester. Jeg tror, det bliver Lotte Friis ud af det blå. Det kan ikke lade sig gøre. Lotte Friis verdensmester i 800 meter. 8.15.92. Jeg får hjerteslag.